Jeg vil bare sige en hilsen fra Danmark, og vi er cirka 20 biler her i dag, og 50-60 mennesker. Vi er ikke helt styr på, hvor mange vi er, men vi er nogle stykker, så vi kan repræsentere både Jylland, Fyn, Sjælland og måske en enkelt fra Bornholm. Men i går morges, der kørte vi fra Jylland over Fyn til Sjælland til København, og jeg havde fået ringet til borgmesteren i København for 3 dage siden og sagde, at vi skal op og hjælpe gutterne oppe i Trollhättan her i weekenden, så vi får låne Rådhuspladsen. Og hun sagde, ja, vi plejer at have 3 uger til at bestille. Så sagde jeg, det har vi ikke tid til, vi har 2 dage til at bestille. Så sagde hun, det er fint, det får vi tale om, du får ringe igen om en halv time, så fikser vi det. Men du får ringe til politiet først for at få godkendelse derfra også. Og det gjorde jeg så, og de sagde så igen, ja, det tager 2 uger. Så sagde jeg, det har vi ikke tid til, vi har 2 dage. Jamen, det fikser vi, sagde han så. Og så ringede vi til den amerikanske ambassade, til ambassadøren derude og sagde, vi kommer nogle gutter fra Danmark, og vi vil op til Trollhättan, og vi vil gerne op og sige, at vi synes, at nu skal GM sælge Saab. Så for at være sikker på, at kongressen i USA får det at vide, så mener vi, at det er rimeligt, at vi kører ud og siger det ude på ambassaden her på lørdag. Og det sagde hun, det synes hun var en vældig god idé. Men I får tale med politiet. Så vi talte med politiet, sagde jeg, det har et par uger, og det har vi ikke tid til, vi har 2 dage. Jamen det finder vi ud af, sagde de så. Men vi får snakket med politiets efterretningstjeneste også, for vi skal tjekke af, at I er OK. Så det gjorde det, og så fredag formiddag fik vi meddelelser fra PET og fra the government og fra the embassy from America, at vi var meget velkomne. Så i går, der kørte vi til Rådhuspladsen, og der var vi 35 biler derinde, og der var alle nyhedsformidlingen, tv og radio og aviser. Og de var så interesseret, så nogle af dem kørte med op. TV2 fra Danmark tog med herop på hele turen, og 5 journalister fra de største danske blade tog med herop. Og da vi så var assemblet inde på Rådhuspladsen, så kørte vi samleflok ud til ambassaden, og der var vi så 30 biler ude. Og der afleverede vi så en lille hilsen til kongressen, Mr. Obama, telling that GM, yes you can, save Saab.